Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Fortnite. Hvad hedder det nu? Jeg tænker bare i hvert fald, det her er min warm-up rutine. Jeg ved ikke lige om I vil have nogle andre slags warm-up rutiner end mig. Men så ved I hvert fald hvad min warm-up rutine er. Jeg går ind i det her map. Jeg linker lige kun ned i beskrivelsen. Jeg kan i hvert fald godt lide det her. Så inden for den her barriere, det er speed zone, så kan du gå ned der og det er sådan en del let. Men vi skal i hvert fald begynde. Min startemetode nok i hvert fald, hvad hedder det nu? Hvis man, sådan det jeg plejer at starte med at varme op med, det er nok det her. Hvis jeg nu lige kan gøre det. Altså bagefter går vi over til triplettet. Jeg spiller i hvert fald til 20 minutter herinde hver eneste dag. Jeg kan danse og komme tilbage. Og hver gang man går ind i mappet, så skal I huske at bruge respawn. Nu kan jeg virkelig ikke edit. Vi skal triple lidt. Så er der sikkert nogen her, der sidder og siger, jeg kan ikke triple det der, du er velkommen. Og ja, jeg er ret i. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Men nogle gange kan jeg. Nu sidder jeg ved godt, det er en dårlig undskyldning, men jeg kørte 16 penge. Jeg spørger sikkert, hvordan jeg er så højt level. Jeg har grindet alle mine legendary challenges. Så kommer vi til at reset. Fuck det. Vi skal gå hen til den. Jeg i hvert fald plejer at starte sådan udagtigt med. Jeg ved ikke lige om min sound effects er lidt for høje. Jeg skruer dem bare lige ned. Hvad siger bare 100? Sådan der. Jeg synes selv, det er rigtig svært sådan noget her. Og jeg er ikke særlig god til det her og edit med. Så det tænker jeg også bare lige, ja. Men så i hvert fald begynder eller ja, så begynder jeg bare her. Hvor føler jeg lægger lige nu. Men i hvert fald, jeg ved godt, det her, det er alt for svært for mig. Men det er bare, så bliver jeg bedre til det, og til sidst kan jeg det. Og når jeg føler allerede, at jeg er ved at blive bedre til det her. Og jeg spillede dem på det her map i 2 dage, jeg ved godt. Det er virkelig dumt, at så bare allerede lave en video om det, og det bliver min rutine det. Men altså, det gør det simpelthen på grund af. Og det eneste, I skal, det er at skrive koden ned i beskrivelsen. Vi kan selvfølgelig også lige lægge den i kommentarfeltet. Det bestemmer I jo. Altså, jeg skal bare lige skrive. Jeg skriver den i kommentarfeltet og beskrivelsen. Så i hvert fald, så håber jeg i hvert fald, I kan finde ud af at tjekke det. Vi løber lige hurtigt her nu. I princippet set start, hvis jeg kan ramme. Så skal jeg bare ikke. Som jeg er virkelig skød lige nu. Så nu tager vi lige en hel en med kun. Og lige nu har jeg ikke nok museplads til at bevæge mig. Hvorfor ikke? Jeg kan lige gøre det hurtigt på controller. Det gør vi lige. Jeg er virkelig skrald på controller, det betyder... Jeg har virkelig ikke noget i. Jeg spiller på PC.
Det er kun på grund af aim assist, jeg kan aim. Men jeg kan se her. Jeg prøver at gøre det der her på PC. Så skal jeg bare se det. Nu prøver jeg at gøre det her på PC, ikke? Det hjælper slet ikke på samme måde, som det gør sådan her. Eller på control-hottet. Det hjælper slet ikke på samme måde, som det gør her. Nu sidder jeg knap og rykker med det ene. Jeg håber i hvert fald, at I kan bruge den her video til noget. Jeg håber helt ærligt, at I kan. Til at blive bedre end mig. Nej, altså. Jeg skulle ikke lige Danmarks bedste, det må jeg lige give. Jeg tror engang, jeg kan double det der. Det så bliver han ikke kigger med til. Der. Ja. Vi prøver. Det er helt vildt, hvor dårlig jeg er på controller. Men til gengæld kan jeg crank 90's. Jeg kan godt se, jeg er nok lige nødt til at spille lidt mere creative. Men hvad hedder det nu? Kan vi få... Hvad skal vi aftale? 5 likes på den her video. Nej, det er lidt for højt. 3 likes, siger vi. 3 likes på den her video. Og hvad hedder det nu? Og det... Vi kommer, hvad hedder det nu? Jeg i hvert fald vil give jer noget. Og det betyder, at det måske bliver et skin. Så. Men altså, i hvert fald mere end velkommen til at subscribe til kanalen. Jeg vil i hvert fald bare lige sige, at I er fandme velkommen til at subscribe til min kanal. Nå, jeg er lagget. Du mener ikke? Det her klarer vi også bare lige. Bare for videoens skyld. Er der ikke noget, hvor det kun er de der flader? Jeg vil se, hvor vi kan. Der er så ikke nogen flade. Hvor bare skal det? 2 sekunder. Så gør jeg det fandme selv. Nå ja, det var det her boxfire, som ikke virkede. Jeg tror selv, jeg kan styre det. Men bagefter så skal vi lige prøve med den hurtigste distance og bare lade mig falde hele vejen herned. Jeg har sådan noget på musen, hvor jeg bare kan gøre det, så det er bare det, vi gør. Bare lidt. Wow. Så. Og så skal vi se, om vi kan bygge hele vejen ned. Jeg tror så ikke, vi skruer lige musen på normal essence. Så. Ja.
det... Ja, jeg fik lidt ondt i hovedet. Så det skal ikke være nogen hemmelighed. Nu gør det her hurtigere nu. Og så lige om lidt begynder vi. Hvad? Og så. Nej, jeg hader at gøre det af brick. Vi gør det altid af wood. Wood, det er nemlig det bedste. Og ja, som sagt, jeg ved godt, der er mange herude, der er rimelig bedre end mig til spillet. Og jeg er fuldkommen god til det at spille. Og jeg vil bare lige sige, I vil nok sige, jeg er rigtig noob og alt muligt. Det har jeg det helt fint med. Men jeg synes selv, jeg er god. Og så længe man har selvtillid, kan man gøre alt, hvad man vil. Så bare lyt til jer selvtillid. Så skal alt nok gå. Så, sådan her. Okay, flyve, mand. Jeg er vold langsomt til det. Vi prøver lige hurtigt bare lige på controller. Hvorfor kan det have hurtigere end på keyboard? Det føler jeg lidt, det gør. Okay, nu gør det. Ja. Men altså selvfølgelig, jeg er altid velkommen til at like og subscribe selvfølgelig. Men altså i hvert fald, tusind tak fordi I har set med på den her video. Og selvfølgelig, man kan kalde mig for noob eller hvad I vil. Men i hvert fald, have det godt derude. Hej.